Jeg hedder Signe, og nu vil jeg gerne spille Før-Lise, Happy Birthday, og en anden, jeg ikke kan huske, hvad hedder. Men dem har jeg lært, imens jeg har haft det her keyboard. Så. Ja, og jeg gør noget forkert, så plejer jeg at gøre sådan her. Det er min gode ven, der har lært mig det, så man bliver lidt mere fokuseret. Så, nu begynder jeg på Før-Lise. Og så tager vi Happy Birthday. Jeg har lige fundet noget. Og så tager vi den anden. Den jeg godt kan lide. Det er altså den der... Hun skal leve, hun skal leve, hun skal leve, højt hurra. Ja, det er den. Noget af den. Ja, det er den. Og nu tager vi noget for sjov. Prøv at høre. Den her fra Før-Lisen, den har jeg glært, den nye har jeg glært endnu. Hvor hun falder. Ned i en brød. Og så faldt hun. Ævbæv. Vi ses. Det kan godt være, at jeg laver det her hver uge. For så skal jeg også lave den sang med hun. Jamen, det kan godt være, at jeg gør det. Hej hej.